yndlingsduft, fordi hvad er det, at dyr elsker duften af? Er det duften af nyt badedyr? Eller er det duften af frisk asfalt? Eller er det duften af dejlige æg? Altså de typer, der kan lide duften af frisk badedyr, er jo en meget velfungerende gruppe, som vi ved meget om. Altså jeg vil jo sådan umiddelbart som ganske almindelig menneske synes, at det var lidt underligt. Lugten af svorbrænte, altså lugten af æg, den er jo ikke særlig mange mennesker, der synes, at den er vidunderligt. Lidt prudt over, ikke? Ja, det er lige præcis. Og selvom man jo egentlig siger, at indimellem at skorpioner kan være ganske anale, så tror jeg altså ikke rigtig på det. Du sidder og råder lidt med din mange. Ja, jeg kan se et alibi for at kunne lide syntetiske plastiklignende dufte. Aha. Og så kunne man godt forestille sig, at en pige på den alder enten er eller kan lide at fremstå som legesyg. Ja. Så er det rigtig tås at sige, at man kan lide duften af badedyr. Jeg kan ikke huske, hvordan de dufter, men de der er... Nu har jeg nogle kinder på hovedet, sådan, ikke? Ja, tid er gået, vi skal have et bud. Jamen, så vil jeg sige badedyr. Ja, det gør jeg også. Og det gør Christian også, hvad? Okay. Og det er rigtigt. Jeg kan ikke få drag af. Jeg har fugle forbi. Sådan, og dermed blev stillingen 4 point til Marias hold og 2 point til Gordas hold. Nu der skal i gang med smagssansen. Og nu har jeg drejet over til jer igen, fordi nu skal I finde frem til ikke smag, når det gælder fodtøj og strømper. Tre typer sko, tre typer strømper kombineret af skoene. Et af dem er X's favoritsæt. Hvad? Okay. Fordi det er jo sådan lidt meget tynd, som han selv så. Det er den hvide sko, men det er fordi, jeg tror... Her kommer trøjeklæde, stålspand, men vi har snydt lidt. Og selvfølgelig også de gule, men vi har snydt lidt. Sidst måned til Per, så er der særste brød. Vi har en helt anden pangsmag i køkkenindretten. Selv slikket er pangagtigt. Der er det gule fjernsyn, den grønne radio, og selvfølgelig også de gule elementer. Og for at komme herover, der har vi ismaskinen. Og så mangler vi kun drinken, den kommer kørende her. Skål. Hvem er det, der bor i forskellige steder? Det er ikke nogen af os tre. Det kan jo stå fast. Det får jeg point for. Det minimalistiske køkken er meget moderne, og det betyder nok, at man er på alder med hende her. Ja. Samtidig er det et meget dyrt køkken at etablere, fordi det er altid dyrt at være perfekt. Og selvom... og selvom at der er tale om kontrol, og der er tale om facade osv., så tror jeg, det er for firkantet. Hvor pokker skulle den her stå? Jeg ved godt, om det er blevet min yndlingsting. Det romantiske køkken kunne godt være, men der er en ro og et tempo, som jeg ikke rigtig kan få til at hænge sammen med den person, vi efterhånden forsøger at tegne op. Det sidste, som er det individualistiske køkken, kan jeg meget bedre få til at passe med den her person. Der er også oprør i det her køkken. Der er en insisterende på, at jeg er sgu min egen, og hvis mine drinks skal komme kørende ind i bilen, så skal de bare det. Der er legesyn. Og da jeg forstår, at fruen sniger på baderingen, så kunne jeg sagtens få... jeg kan sagtens få noget farvestol der til at hænge sammen her, men... I don't know. Yeah. Så jeg ved ikke, hvad du siger. Det var fint version. Det kan også være, der er tale om en pæn pige, der har fundet sit livs kærlighed i en mand med knald i. Knald på. Yeah. Knald omkring. og så søger lidt mere på hans bølge. Okay. Ja. Yeah. Yeah. Hvad siger højkoptegnet? Det siger pangfarve køkken. Det siger pangfarve, altså det individualistiske ja. Køkken. Og det er rigtig svaret. Et point til Gordon Kold! Nu går vi så til følesansen. Og Marie, inden jeg gik her i studiet, der bad jeg X om at lave en blindtegning til dig. Og den har du her. Og ud fra den blindtegning skal du prøve at fortælle, hvordan at han har det lige her og nu. Han ser ud til at have det rigtig godt. Ja. Altså han, der er sådan, det ser ud som om, han er ude at køre sportsvogn lige nu med tilbagestrøget hår. Det tror jeg nu ikke, det ligger til ham. Men det ser ud til, at tingene går stærkt for ham lige nu. Ja. Men han har jo et fundament, så han står fast. Altså
han vælter jo ikke, det er tydeligt. Nej, altså hvis hun tager sin hånd helt ned, så ja, nej, det altså, han står godt, det ligner nærmest som det egetræ. Ja, det gør det godt. Ja, og han er utrolig stædig og viljefast, så han skal nok få de ting gennemført, han har sat sig på. Og der ligger noget omkring arbejdsområdet nu, hvor der er noget meget ambitiøst i gang. Ja, det peger ikke, at han arbejder, ikke sant? Jo. Ja. Du har lært noget, ikke? Ja. Og lige nu har han det godt psykisk. Han står godt. Der er projekter, der bliver sat i gang. Og det er der meget, altså der er mange ambitioner omkring det. Jeg så ikke noget i år. Jeg synes også lige, at man skal tage efteråret 90 med holdet. Og måske er der et eller andet oprør. Måske også oprør mod forældrene eller imod traditioner på en eller anden led, der også er bundet op på enten parforhold eller de ting, man beskæftiger sig med på det tidspunkt. Det er en meget stærk frigørende periode. Ja. Der er en tendens, der er sådan en klassisk ting i horoskopet, som man i meget gamle tydningstekster, som kun egentlig galt for folk, der levede i det 16. århundrede, siger, at det her horoskop er et horoskop, der disponerer personen for at møde en ældre partner. Aha. Og i dag vil man jo nok sige, at det kan være en ældre partner, men i hvert fald en partner, der er mere moden, som er tjekket på livet, både økonomisk, menneskeligt osv., en person, som man kunne kalde en gammel sjæl, en klog og, hvad skal vi sige, livsvis person. 1991, det ser jeg egentlig som sådan et lidt barst år, hvor der måske igen er det her sammenstød mod forældrene eller lignende, og så et oprør mod den rolle, som hun føler sig sat i. Der er sådan en tendens til hos skolen, at man på grund af pligtopfyldelse og at man gerne vil gøre de rigtige ting, kommer til at sætte sig selv i nogle måske lidt mere ansvarsfulde positioner, end man måske har lyst til, og så derfor bliver nødt til at gøre oprør mod dem. Men 92, det år, hvor alt det, man kan sige, man mistede i 91, det får man tilbage igen. Der ligger en stor personlig succes i 92. Personen finder sig selv, som man så smukt og poetisk siger. Altså, der er personlig indstilling til tingene, en stor selvsikkerhed, sandsynligvis en eller anden, hvor man virkelig siger, kan mærke, ligesom snuse eller fornemme sig frem til, at livet kommer til at gå i den her retning, og det er det, der trækker, og det er det, jeg gerne vil. Så der bliver valgt en livsvej på det tidspunkt, sandsynligvis for alvor, og jeg vil skyde på, at det er det, personen stadigvæk beskæftiger sig med, og at det er noget, som personen forfølger med stor succes. Det gælder især, vil jeg sige, nok i efteråret 2005. Tak skal du have. Og nu bliver jeg stillet igennem til Y og spørger, kan du ikke genkende det her? Kan du give point for det? Ja, det kan jeg godt. Og jeg får at vide, at det kan hun godt. I får et point for et meget flot svar. Godt. Og ja, så er vi så kommet til det, det handler om. Nu er det tid til at bruge jeres sjette sans. Nu er tiden kommet for vores to hold til at finde frem til, hvem X og Y det i virkeligheden er. Hvis de svarer rigtigt, så får de 3 point per rigtig gæt, altså 6 point at hente i alt. Og hvad skulle jeg skrive? Hvem er X og hvem er Y? Og imens de to hold sidder og skriver, så vil jeg bede X og Y om at komme til studiet. Har du gættet dig? Ja, mig har det gættet, tror jeg. Jeg tror ikke, det gættet dig. Ja, jeg tror måske, at Christian har en vinding. Jeg har den lidt det der med min baggrund. Nej. Og med mit oprør. Men... Det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg sikkert synes, jeg ligger meget tæt på, at de har gættet mig. Men lad os gå og se. Så vil jeg stille mit første spørgsmål over til dig, Maria. Ja. For hvem er X? Jamen, vi tror jo, at det er Peter Belli. Aha. Og det tror vi, fordi at det er en musikalsk person, som er meget familiær, arbejdsom, intelligent, multitalent. Han er simpelthen det hele, og det synes vi, Peter Belli, han står for. Så ja. Det tror vi. Tak skal jeg for det. Og Gordon, ja. Hvem er X? Jamen X, vi har vævet meget frem og tilbage, som vi jo plejer at gøre på mit hold herovre. Det er og, kendt for. Ja, men vi er faktisk også nået frem til, at det er en meget musikalsk person. De der sko der, det vildt os lidt der med de der syrebasser på. Så, men vi tror stadigvæk, det er. Vi tror, det er Peter Belli. Ja. Jamen så er tiden kommet til at afsløre, hvem er X? X, hvad skulle komme ind i studiet? Mine damer og herrer, det er gældende Ulve Peter! Nej, det er godt, ja. Velkommen, Peter Belli. Lad os gå og sidde ned. Peter Belli, hvad siger du til det hele? Hvad er det, der er derude? Tak, svære. Ja. Jamen, vi synes, det er jo svært at finde ud af, hvem en person er, som prøver at
komme så meget væk fra sin egne rødder. Og vi havde nogle forskellige opgaver at vende. Vi var henne omkring Anette Topsgaard, men vi blev enige om til sidst, at vi tror, at det er prinsesse Camilla af Rosenborg. Altså fra Anette Topsgaard til Camilla af Rosenborg? Ja. Det er det, jeres vægelsind, det er ikke? Ja. Ja. Jeg spørger nu herovre, hvem er Y? Jamen, vi tror også, at det er Camilla af Rosenborg, og det tror vi, fordi at det var en pige med blåt blod i årene. En skinger stemme, det har hun altså, det må jeg sige. Ja. Og så importerer hende og hendes mand sådan nogle skøre, mærkelige ting. Ja. Så det der med det der badedyr, det er lige, hvad jeg kan forbinde med hende. Begge hold har budt på komtessen Camilla af Rosenborg. Og lad os se, om det er hende. Y, værsgo at komme ind i studiet. Velkommen til komtessen Camilla af Rosenborg. Camilla, hvordan var det, siger du, at høre alle de her ting? Det var spændende. Meget. Ja. Du var jo fuldstændig konkret i og med, at du kunne give point for det, Christian Brug sagde. Hvad var det, der skete i 1991-92? Jeg mødte min mand i 91, ja. Der er 20 år ældre end mig. Ja. Og meget farverig. Og det kunne man jo se efter den måde, man læste horoskop på i 16-tallet. Var det sådan, det var, Christian Brug? Ja, det var det. Ja. Så det var jo lidt af en... Ja. Et oprør. Og det var så i 91. Og så i 92, så skete der så der. Så startede virksomheden sammen, ja. Og det kører ikke stadig. Det kører stadig ikke? Ud. Så det kører. og det var så oprøret, og så derefter så fandt du så den rigtige vej alligevel, eller hvad? Fordi jeg er da blevet på stien endnu, ja. 10 år efter, 11 ja. Snart. I hvert fald så blev stillingen således, at begge kendte blev gættet i aften. 6 point til hvert hold. Yeah. Og dermed har vi fået det. En vinder, og i aften, der blev det Marias hold, der vandt. Og før vi siger tak for i aften, så synes jeg lige, at vi skal have de lyse fremtidsspådomme. Og vi starter herovre hos dig, Anne-Marie. Hvad kommer til at ske af dejlige ting på Peter Belli her i fremtiden? Jamen, jeg har jo været lidt inde på, at der er meget fokus på personlighed. Christian Puhr, hvad kommer til at ske for Camilla Rosenborg? Ja, det ser jo godt ud. Jeg tror, du har sådan et lige øjeblikket, hvor vi sidder her i dag, og så de kommende måneder, så er der også kraftigt fokus på arbejde, ligesom der var op til, at det er kommet. Der er virkelig gang i det. Jeg ser skrevet de næste 4 måneder. Og det er sådan et særligt tidspunkt i dit liv. Man har sådan i astrologien et bestemt tidspunkt, der er for nogle mennesker, der er mange mennesker. For man er 28 til man er 30, der sker der tit nogle ændringer i ens liv. Så, og dit horoskop, det er et horoskop, der reagerer på den cyklus. Så 2003-2004, øget ansvarsområde, du der er forfremmet, så tingene kører rigtig, rigtig godt for dig. Du begynder at markere dig meget stærkere, der bliver sådan noget med, at du bliver mere udtryk for dine egne personlige holdninger, politisk, psykologisk og menneskeligt og også livssynsmæssigt, så der er sådan en rigtig god og stærk periode forud. Den kan du glæde dig til. Ja, det vil jeg se frem til. Ja, det er der en ny minister på vej her. Ja. Kan man da hovedet være minister, når man er kongelig? Nej, det tror jeg ikke. Det kan man ikke. Så det er ikke det. Det er bare det. Ej, jeg men det betyder, at du får skoene på derhjemme, eller bukserne på derhjemme. Nej. Og med disse lyse fremtidsudsigter vil jeg gerne sige tusind tak til Camilla af Rosenborg og Peter Belli. Vores to hold, vores dejlige publikum, og tusind tak til jer derhjemme, fordi I valgte at kigge med i vores program. Vi er tilbage med to friske hemmelige gæster i næste uge, og indtil da, husk, at der er mere mellem himmel og jord, for eksempel den 6. dag. Tak for jer. Om vi er ved at